Hej så sammen, velkommen til vores Askers nummer 2. Nummer 2. Jeg synes, det var 3. Ja. Vi har fået nogle spørgsmål. Vi kan så ikke finde det en af, men vi har prøvet at... Vi kunne huske nogle af dem, Ja. men vi har fået dem på Facebook. Vi kunne bare ikke finde den. Jeg ved ikke, hvad der skete. Fuck, der er Men vi siger ikke, hvem det er, der har stillet dem. Citatpigerne. Ja, nogle fra citatpigerne og sådan nogle. Det var dem, vi ikke kunne finde. Sorry. Ja. Og det første spørgsmål. Hvad synes jeg om mig? Og det er Janni, der spørger om det. Hvad synes du om Janni? Jeg kender hende ikke. Er hun sådan sød og en fantastisk person? Same så. Deres værste frygt. Det er at brænde ihjel. Med sådan noget ånde noget. Kage eller is? Is. Is. Jeres yndlingsdyr? Hund. Jeg er et hundemenneske. Hund. Jeg skal have en så sød. Okay, næste spørgsmål. Nummer 3. Hvad synes I om citatpigerne? Altså, jeg synes, de er gode. De er lidt gode. Igen, jeg kan ikke, det var Rose, som der præsenterede jer for mig. Agtigt, så... Altså, jeg synes, de ligger gode citater. Så bare det samme, jeg er ligeglad. Hvordan lærte I hinanden at kende? Rosa, hun kom ind i skolen i, var det Anden. anden klasse? Og så blev vi venner. Ja. Er I bedste veninder? Nej, det vil jeg ikke sige. Nej. Hvorfor lavede I en YouTube-kanal? Fordi vi manglede noget at lave. For sjov. Har I et arbejde? Ja, jeg arbejder også som, hos min storesøster, som jeg står lidt for de sociale medier, altså jeg finder på tweets til dem. Jeg hjælper mig også lidt med Photoshop. Det er faktisk lidt sejt. Min idé til Photoshop er på forsiden på deres hjemmeside. Jeg er faktisk lidt stolt. Og jeg arbejder med aviser. Når det er, vi får 30 abonnenter, så vil vi lave en anden speciel video, hvor det er, vi skal måske, I don't know, lægge make-up på hinanden med bind for øjnene eller noget. Ja, chili channel. Fuck, hvor er jeg charmerende. Eller en chili channel. Jeg har ikke lyst til at smage chili, Rosa. Jo, jeg har prøvet Ja, det. det Det er dør, sjovt. Det er sjovt. Havde det sjovt, kom nu. Jeg dør. Jeg er allerede døende. Nå. Men det var det. Hej. Ædergård.